Hvad så alle sammen og hjertelig velkommen til den her video her. Inden videoen lige starter, skal jeg huske at sige, at den er betalt og sponsoreret af OnePlus Danmark. Hvis I ikke ved det, så har jeg lavet en video med OnePlus for nogle måneder siden, hvor de er taget med til ProShop, og fordi det var så kæmpe en succes, så er de valgt at gøre det igen. Og i dag der skal vi snakke om den nye OnePlus 9 Pro, hvor det er, at man også i forbindelse med, hvis du køber den på ProShop i den her måned her, så får du en Nest Mini Google Hub med, og så får du også OnePlus Z-Buds her, når du køber telefonen inde ved ProShop i hele juni måned. Så ja, i den her video her, der skal vi unbox telefonen her. Jeg har lavet den her, men vi skal lige se, hvad der er inde i pakken. Du får OnePlus 9-æsken her, og det, der er lidt specielt ved OnePlus 9 Pro'en, det er jo, at den har det her Hasselblad-kamera. Hvad fanden laver du her? Jeg er gang med at optage en video for OnePlus. Jeg er blevet inviteret med dem. Ah, det tror jeg. Det tror jeg. Jo. Det er god nok, jeg skal optage en video med OnePlus'erne og fortælle lidt om, hvad den kan og specs og sådan noget der unboxing engang. Unboxing, det er så last year. Alle ved, der er Hasselblad-kamera i, vanvittig hurtig opladning. Det er ikke nogen, der gider høre. Jamen altså, det jeg er blevet betalt for. Jeg skal ned og snakke om telefonen. Hvad, har du nogen andre i tankerne, eller? Vi dropper det der. Jeg har en challenge her nede på lageret. Det synes vi laver i stedet for. Jamen, du har været her før. Ja, det har jeg. På vores lager her. Så jeg tænkte på den challenge, jeg vil give dig i dag. Det er, at vi smider jo rigtig, rigtig mange pakker ud hver dag. Og så vil jeg prøve at lade dig pakke imod en af vores superpakker. Nej. Hvis du er frisk på det. Det er frisk på. Men jeg tænker inden, nu er du sådan en sportsmand jo. Ja, det er det. Om du ikke lige skal varme op med nogle stærke, som man gør ind i herren. Så lige måske lige give mig sådan 20 stykker der lige for at få lidt gang i armene der. Og mens du gør det, så kan jeg jo lige lægge sådan en, hvad hedder det, en lidt vægt på, der passer til størrelsen her. Den ligger lige her. Så er du klar? Jeg er klar. Alright, lad os gå ud og prøve. Alright, så er vi klar til vores første challenge her. Og det jeg tænker på, det er, at vi vil få robotanlægget til at køre nogle OnePlus-telefoner ud. Og for at give dig sådan en nogenlunde chance for at være med, så har jeg valgt en af vores kollegaer her, som ikke er den hurtigste til at pakke, men sådan nogenlunde. Han ligger sådan medium niveau her. Så jeg ved ikke, du er frisk til at lave en challenge bare om at se, hvor hurtig jeg er til at pakke sådan en telefon. Ja, det er klart. Jeg har gjort det sådan helt vigtigt, så alt er jo færre. Så alle har lige god chance for at gøre det jo. Så derfor har jeg ikke valgt den hurtigste. Så tror jeg nok, at jeg har god chance for at vinde. Okay, det lyder godt. Vi sætter i gang. 100. Har telefonen her. Den er rigtig. Der. Skal den pakkes ind, den her? Ja, du skal lige have noget plads på der. Noget folie, så den ikke går i stykker. Ja. Der ligger en kniv her. Det er meget nemt. Så er det gavepakken her, eller hvad? Jeg vil nok tage et nyt stykke, hvis jeg er dig. Det vil jeg så. Hop. Hvor mange er der også? Det virker da ikke meget. Var det rigtig før, mand? Jeg har modtaget pakker herfra før. Den her. Jeg håber, at det ikke kan sendes på højkanten. Ja. Det er bare til at kunne lade. Nej, det er sygt. Hvor mange har du nået? Jeg døjer nok lige med den tabrul her, vil jeg gerne sige. Du skulle da. Jeg tænker på, at jeg nok vil være dommer i den her. Jeg tænker lidt, om man skal vælge Jackson, man skal vælge Magnus her. Jeg tror, at måske heller lidt til brugs op siden her. Han nægter at tro på, at han har tape-problemer, ham der. Det tror jeg heller ikke. Alright. 1-0 til brugs op. Nå, man kan da sige, at telefonen kan lades hurtigt op, end du kan pakke. Der er jo ikke meget warp charge til dig. Du saboterer mig. Jeg pakker den rigtig den første gang. Det ved jeg nu ikke helt, men jeg synes, vi skal prøve en anden challenge. Er du frisk på det? Det er frisk på. Let's go. Alright, Jax. Velkommen til næste challenge. Tak for det. Vi har fundet noget så simpelt som en løbehjul challenge.
Og jeg har fundet Rebecca, en kollega her på huset, som ikke har prøvet at køre på løbehjul før. Det skal være så fair som muligt. Så jeg tænker, at jeg stiller ud, så siger jeg 3, 2, 1, og så kører I. Og skal I rundt om kasserne, der er stillet op. Og den, der kommer først tilbage, snupper en telefon. Det er ligesom, ligesom planen for at være her i dag. Så det, vi lige vil kigge, det er, at de systemer, de står ens, så I kan konkurrere på lige vilkår. Den, jeg skal lige have her, så de står ens. Så jeg tænker på, at jeg stiller mig ud, og så siger jeg 3, 2, 1, og så kører I. Den første, der kommer tilbage, han har vundet. 3, 2, 1, kør! Det kan ikke gå hurtigere end det. Jeg blev snydt igen. Jamen, vi er nødt til at kåre vinderen igen. Jeg tænker lidt mellem Jax og Rebecca, så blev det jo... Rebecca, det var jo... Det var tæt på, men, jeg synes også, du gjorde det godt, den her challenge. Det bedste, du kunne. Kan jeg ikke få at blive bedyr? Nej. Var der flere udfordringer? Jamen, så skal jeg lige tænke mig lidt om. Men så tror jeg, vi lukker den for i dag. Du virker meget... Det er jo unfair, det her. Du saboterer mig. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, du arbejder med, hvad du havde arbejdet med. Det gik okay. Nå, Jax. Jeg synes, vi skal have den sidste challenge. Du er nødt til at, ligesom at komme ind på banen og vise, at du kan et eller andet. Jo. Så det, jeg tænkte på, det var... Vi skal bygge noget lig. Vi skal konkurrere. Hvem der kan lave det her? Og jeg er jo nok lidt rusten. Det er jo ikke mange dage siden, du sidst legede med Lego. Så det her, det er min pak. Og så har jeg lidt til dig her, som du skal lige arbejde med. Tak, ja. Din er jo meget mindre. Det er jo totalt unfair. Jeg vil have den samme som din. Du vil ikke være helt fair overfor min sidste dag, eller hele dagen her i dag. Ej, der er kun 7.500 brikker. Det er næsten det samme som i dag. Den er bare mere kompakt. De har taget luften ud af den. Jeg skal have det samme som du laver. Jamen skidt. Jeg tror stadigvæk, jeg vinder. Jax for fanden. Vågn op. Altså, jeg kan mærke, at det her det er min vennerpakke her. Er du klar? Jeg er klar. 3, 2, 1, nu. Altså, jeg har jo en specialteknik, hvor jeg ligesom bygger nede i pakken. De fleste skal tage det ud, men det er fordi, de ikke har prøvet det så tit jo. Nu kan jeg bygge en mand her. Overvægtigt. Og der var den. Så, tiden er gået. Du kan da ikke allerede være færdig, jeg har ikke engang fået sat hat på min figur endnu. Du er snydt igen. Det er simpelthen, du har været så unfair hele dagen. Det kan man da ikke sige, jeg sad og byggede ned i pakken. Jeg synes, det gik meget godt. Jeg beklager, jeg var lidt rusten, så jeg plejer faktisk at være meget hurtigere. Du kan da ikke allerede... Han er lige blevet færdig, og du allerede... Du har lavet den der på forhånd. Det kan jeg da se. Du har ikke lige lavet den. Jeg har ikke engang åbnet min pose nu. Jeg synes, vi har haft en god dag. Jeg føler mig lidt som venner i dag, kan jeg mærke. Jeg synes, det er ærgerligt. Jeg har faktisk givet dig sådan en OnePlus-telefon, at du kunne tage med dig hjem. Men jeg synes, du får en med i trøstepræmien. Den skulle du så give til din følger. Kan vi ikke lave det som aftale? Det må også være fint også. Skal jeg bare få ned og hente den så? Du har været unfair hele dagen. Fem også bare det mindste, du gør. Nu har jeg været sammen med Paul i dag og lavet en masse udfordringer, og det gik ikke så godt, fordi han ligesom snød. Men jeg har fået lov til, som sagt, at give den her OnePlus 9 Pro væk, og det eneste, I skal gøre, det er at følge OnePlus ind på Instagram. I skal følge ProShop ind på Instagram, og I skal følge mig på Instagram, jeg hedder Jax3730. Alle navnene, de står her på skærmen, og de er selvfølgelig også nede i beskrivelsen, hvor I kan hoppe ind og så følge dem direkte. Og så var ligesom for, at jeg kan kontakte jer, så skal I skrive en kommentar ned under videoen, og så husk jeres Instagram tag, fordi så kan jeg nemlig kontakte jer, hvis der er I vinder. Og så vil jeg trække vinderen om et par ugers tid. Det står lige på skærmen, hvornår jeg vil trække det. Og så vil I få en besked på Instagram, hvis I har vundet. Jeg vil også skrive det hernede i kommentaren på videoen. Så var det ikke bare det? Tror du? Jo. Jax? Jeg tror, du bare lige skulle ned på lageret lige at kigge her. Jeg har også hentet rundt blosseren der. Ja, det kan jeg se. Den er jo lige her. Ja.
Jeg er nødt til at skuffe lidt. Alle de kasser der, de er tomme. Så du synes, at du skal køre hjem til Nordjylland, og så ser jeg på det, den her telefon ud, og stikke sig med dig. Den går ikke.